Hej og velkommen til Spørg Kasper. I dag skal vi teste det her Fanta med mango og passionfrugt. Og hvis jeg lige kan få Allan til at åbne op. Vi har drukket lidt meget cola nu. Det ligner lidt Fanta ned i. Som det er sjovt nok at Fanta, der har lavet den. Og dufter frøderen. Det er meget frøderen. Det vil jeg i hvert fald sige, at den der er ikke godkendt, vil jeg mene. Skal lige, om alle der kan lide det. Det kan han ikke. Du synes ikke, det er ikke godkendt? Okay. Nå, men det synes jeg i hvert fald. Tak fordi I så med. Hej. Nå, den er frøderen nok. Okay.